Okay, så regler og opgaver for ejefald og genitiv. Man skal tilføje s, når det... Hvad grin? Vi starter forfra. Nej, kom så. Okay, man tilføjer s ved forkortelser, hvor der er et punktum bagefter. Ligesom afs, punktum s, og så gør man det også ved ordenstal, så for eksempel Christian den 4. bygningsværker og Margrethe den 2. børnebørn. Og man sætter også s efter, hvis det er grupper eller par. Det er gruppegenitiv. Det er for eksempel Line og Oles overraskelse til Bodil. Line og Ole laver sammen en overraskelse til Bodil. Yes. Du skal tilføje en apostrof efter ord, der slutter på z eller s eller x. Yes. Ja. Du skal tilføje et apostrof, når det fx er tal, som f.eks. kanal 4's programmer, om f.eks. side 10's indhold. Det er apostrof OS. Så tilføjer man et apostrof, og så et s. Altså ikke kanal 4's, men det er kanal 4, og så et apostrof og et s. Og så også, når det er f.eks. navne som USA og FN, så tilføjer man også et apostrof og et s, så det bliver til FN, og så et apostrof og et s. Og IT og USA, hvor der ikke er et punktum, så tilføjer du et apostrof og et s. Nej, prøv lige at... Nej, bare...